til. Motoren den brøler, og pulsen stiger op, for speedway er hans passion, og han drømmer uden stop. Han ser op til Anders Thomsen, følger hvert et spor, og håber at hans egen vej en dag bliver stor. Med modet i sit hjerte og viljen som sin ven, går han ud på banen igen og igen. Hey, hey, kan du høre motoren gå? Han jagter sine drømme, og han giver den gas nu. Heat efter heat og omgang efter omgang. Han kæmper for hvert point hele vejen dagen lang. For jagten på medaljer og pokaler er stor, og han kæmper for sin drøm hver gang han sætter spor. Og uanset hvad resultattavlen siger i år, er han nummer 1 i vores hjerter, hvor end han går. Nummer 1 i vores hjerter. Hver træning gør ham stærkere, hver dag giver han lidt mere, for han ved at store drømme kræver hårdt arbejde her. Der er ingen lettet vej mod toppen af et felt, men han elsker hvert sekund, for speedway er specielt. Når han tager hjelmen på og går mod startens lys, kan man se i hans øjne, at han aldrig giver slip. For hvert heat er en chance, hvert løb et skridt på vej mod den drøm han bærer med sig hver eneste dag. Hey, hey, kan du høre motoren gå? Han jagter sine drømme, og han giver den gas nu. Heat efter heat og omgang efter omgang. Han kæmper for hvert point hele vejen dagen lang. For jagten på medaljer og pokaler er stor, og han kæmper for sin drøm hver gang han sætter spor. Og uanset hvad resultattavlen siger i år, er han nummer 1 i vores hjerter, hvor end han går. Nummer 1 i vores hjerter. Drømme bliver til virkelighed, når man tror, når man tør, når man rejser sig igen, hver gang livet prøver at gøre det svært. Han giver aldrig op, han fortsætter sin færd, for målet står så klart i hans hjerte og hans sind. Hey, kan du høre publikum synge med? Han følger sine drømme, og han giver aldrig efter. Heat efter heat og omgang efter omgang. Han kæmper for hvert point hele vejen dagen lang. Jagten på medaljer og pokaler driver ham frem, og en dag står han måske blandt de allerbedste mænd, for drømmen skal blive til virkelighed. Det er det han forstår, men allerede nu er han nummer 1.